Hej, velkommen til Shorts video. Nu vil jeg gå igennem runde 25 i Superligaen. Og her står den tre kampe lige nu. FC København møder Brøndby IF i Parken, og det bliver i hvert fald vigtig kamp for Brøndby, hvis de skal nå at komme op med mindre FCK. De kan komme højere om end Midtjylland, men jeg tror, det bliver 2-1 til Brøndby IF, tror jeg. Næste kamp, det er AGF mod FC Midtjylland. Det er vild kamp, men det er også spændende, men jeg tror, at kampen ender uafgjort. Jeg tror 2-2, så begge får målet. Så den tredje kamp, der tror jeg, så det er mesterskabsspil, jeg snakker om. Den næste kamp, det er FC Nordsjælland mod Randers FC. Nordsjælland, det er alt for gode, men Randers, det er også god nok, men jeg tror 3-1 til FC Nordsjælland. FC Nordsjælland vinder 3-1, tror jeg. Så det er mit bud, så mesterskab. Og så den næste, jeg vil snakke om, det er nedrykningsspillet, så her møder OB Lyngby Boldklub. Så det her, det er spændende, men i denne kamp, der tror jeg, Lyngby vinder 2-1, tror jeg. Det gør Lyngby. Og så den næste kamp, det er Viborg mod Silkeborg. Så det er også spændende, det er på Viborg Stadion, men jeg tror, Silkeborg vinder. De vinder 3-2, tror jeg. Det tror jeg. Så er der Sønderjyske mod Vejle Boldklub. Det her går ikke så godt for Vejle lige i øjeblikket, og Sønderjysk, de klarer det blot, men jeg tror, det ender 1-1 uafgjort. Det tror jeg. 3 bud for nedrykningsspillet, det tror jeg. Så tak fordi I ser med for de Shorts Superliga runde 25.